fotofestival i Budapest. Og hernede ved Nationalmuseet, der er selvfølgelig nogle billeder fra gamle dage. Det er en martyr fra revolutionen i 1848-49. Her er den mest smukke kvinde i verden. Franz Josefs kone. Billedet er fra 1867. Og billedet af en industrimagnat fra 1912. Storvildsjæger fra 1915. En stor digter, Endre Addy, også fra 1915, altså da han første verdenskrig var brudt ud. Det er pressefotografen, der hedder spillet er fra 1926. En racerkører fra 1927. Grevinde fra 1940. En kendt maler fra 1960. Og billedet af en kendt fotograf med kunstnerhår. Og billedet er fra 1982. Det komponist Zoltán Kodály med sin kone. Han var jo både aktiv under kommunisttiden, fordi og han var velsen, fordi han samlede folkemelodier sammen. Men udover var han meget stor pædagogisk virke, som stadigvæk fungerer i musiklivet. Men han er også en klassisk komponist, moderne klassisk komponist, nogle virkelig gode klassiske stykker.